Action. Hvor skal jeg, hvis jeg skal skifte volde? Hvor skal jeg så gøre det hen? Bare rundt her? Ja. Yeah. Og lyden, den bliver bare klippet væk, så den skal vi heller ikke tænke på. Okay. Det her, det gik måske bare en lille smule galt. Fuck det. Det er godt, man ikke kan se, hvad der sker om bag kameraet. Ha ha.